Freak Show on The Voice. Bagbladet, det er Charlotte. Ja, dag Charlotte. Mit navn er Ole. Nu skal du høre, jeg vil frygtelig gerne indrykke en annonce. Er det dig, jeg skal tale med om det? Det er det, ja. Fordi, ved du hvad, vi får sgu ikke brug for den alligevel. Altså, familien har jo stået sig sammen og købt den til min velhavende onkel, ikke? Ja. Det er sgu, den fylder jo. Hvad er det så? Ja, vi prøvede jo at få ham til at bruge den, men han, det var sgu ikke lige ham alligevel. Det må vel nok egentlig være under kategorien transport. Transport? Ja. Jo. Jeg lytter. Ja, det er godt, det jeg taler her nu. Jeg har forberedt følgende tekst til dig. Ja. Brugt kiste sælges. Rødt velurindtræk. I god stand. Brugt kiste sælges. Ja. Ja, altså, det er jo ikke så vildt brugt, for den er jo ikke rigtig hverken begravet ned eller op. Altså, der er jo det, at han ikke døde jo. Og den er kun båret 200 meter. Ej, undskyld. Det er rødt velurindtræk. Ja, det fik du med. Ja. Og så er der ekstra udstyr. For kromet håndtag. Ej, undskyld. Hvad siger du? Og så sølvkors på låget. Og det kan godt være, du lige skal tilføje med store bogstaver og skal ses. Jo, det må man nok sige. Hvad tror du, jeg kan få for sådan en krabat? Det er sgu godt nok ingen idé, jo. Hvis man nu satte den i til 500 kroner, så er der jo også muligvis børn, der kan få brug ja, for ja, så tror jeg, du kommer af, mand. Børn, de kan jo altid komme jul på og lege lidt med den ude på gaden. Der er mange muligheder med sådan en. Den er blød og lækker. Jamen, det tror jeg da også. Ikke at jeg har ligget for mig så meget i den, men altså, man prøver den. Man kan jo ikke lade være med at lige hoppe op i den, når den nu står der. Kunne du bruge den selv, tror du? Nej, det tror jeg ikke. Du kan have den stående inde i stuen, jo. Man kan jo sætte ben på. Og så kan man lade den stående der. Ja, men du kan da ikke nøjes med at se den for 500. Og hvis du så er rigtig sjov, så kan du hænge låget op ude i køkkenet, og så sætte nogle magnetfelter på, og så sætte dine små huskesedler op på låget. Og hvis du er rigtig fræk, så hænger du viskestykket på korset. Ja. Det stritter jo lige ud for låget. Der er mange muligheder, kan du nok høre. Ja, det kan jeg godt høre. Kan du ikke lige læse teksten op? Det kan jeg faktisk ikke lige. Jeg kan faktisk kun lige løse den første linje for det. Ja, hvad står der der? Brugt kiste sælges med rødt indtræk. Og så var der navn og for kromet håndtag og sådan noget. Det har jeg lige fået med, så vi skal nok lige starte forfra, hvis det... Altså, brugt kiste sælges? Ja, med rødt indtræk. Velur. Nej, ja, velur, det er meget vigtigt for mig, ja, fordi rødt indtræk, det skal jo være velur. Ja. Man skal jo ligge blødt, ikke? Ja, det er klart. Og hyggeligt der. Ja, i god stand. I god stand, ja. Kun brugt én gang. Ja. I god stand, ja. Og kun båret 200 meter. Ja. Og røgfri. Okay. Og kiste sælges med rødt velurindtræk i god stand. Kun brugt én gang. Kun båret 200 meter. Ekstra udstyr for kromet håndtag og kors på låg. Røgfri. Ja. Og så måske lige skal ses. Skal ses, ja. Okay. Jeg siger tak for nu. Ja, det var hyggeligt at tale med dig. Ja, det er fint. Og godt nytår. Ja, tak alligevel. Du lyder sød. Hej. Hej. The Freak Show on the